Hej folkens, velkommen til den her video. I dag skal vi spille Murder Mystery. 2. Og vi kommer til at spille sammen med en af mine venner. Så glæder jeg til det. På telefon. Nu er vi inde. Så er vores tur til at spille snart. Ja. Der skal lige være lidt mere lyd på. Nå. Factory. Nå, men bagefter den her runde, så sker der noget. Ikke noget, faktisk. Nå, men er du klar til din anden video? Nej. Smil, er du bare griner over. Innocent. Og jeg står bare ved dø. Og jeg har en teddybjørn. Nå, har du det? Overrasker mig ikke. Jeg kommer til at dræbe dig. Hvad siger du, fordi du er innocent? Har jeg fundet en morderen? Jeg har lige gemmet mig her. Har du? Har du lige gemt dig? Ja, jeg gider sgu ikke dø. Nej, det gider jeg sgu heller ikke lige i dag. Jeg har fundet moto! Na. Far, mand, jeg er bange. Selvom du faktisk ikke er min far. Jeg har hørt. Nej, du skal ikke op til mig. Jeg er ved at dø. Nå, jeg er død. Vi er spectator. Det er hende der er morderen. Er du død? Nej, jeg er stadigvæk i live. Så når den her runde er færdig. Nå. Der er 3 tilbage. Nej, 2 tilbage. Så hvilken er det jo? Og morderen er der. Men er der kun 2? 2 mod 2. Nå. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Ja, det gør mig mega glad. Hej.